I tog rigtig godt imod første gang, jeg gjorde det, så vi gentager succesen. Velkommen til Squat Builder Duel. Hvis I ikke har set videoen for cirka en uge siden, hvor jeg lavede det her for første gang, der gjorde det med Mads Tvis, så tjek den ud. Og i så fald, så kender I sjovt nok ikke reglerne, men dem skal I selvfølgelig ikke snydes for i dag. En gæst og mig selv skal bygge et hold rundt om en udvalgt spiller. Så har vi 7 minutter til at bygge holdet, og den spiller, vi bygger holdet rundt om, han skal altså have fuld kemi. Men inden vi går i gang med at bygge vores hold, så skal vi ind og spinne på et hjul, og vi skal spinne 3 gange hver. På det her hjul, der står en masse forskellige ting, og det er altså ting, du ikke må have på dit hold, hvis du lander på det. Så lander du på feltet Premier League, må du ikke tage nogen spiller fra Premier League. Vinderen er så den, der har mest kemi. Når de 7 minutter er gået, har vinderen nu muligheden, ligesom en god gammeldags search and discard, at ramme din udvalgte spiller. Og det antal point, han vinder med, er det antal gæt, han får for at ramme den udvalgte spiller. Så får jeg 30 kemi, og min gæst får 28 kemi, så har jeg vundet med 2, og det vil sige, at jeg har 2 gæt til at ramme den udvalgte spiller. Taberen placerer sig sin udvalgte spiller et tilfældigt sted på banen, og så skal vinderen forsøge at gætte den rigtige position. Og rammer man den udvalgte spiller, skal taberen altså bruge en bronzemålmand i den kamp, der nu skal spilles. Og kampen, der er ikke nogen vilde regler. Der er en vinder, der er en taber. Men taberen skal altså betale den anden special pack, som der er i store på daværende tidspunkt. Og det antal packs, man får lov at åbne, er det antal mål, man altså vinder med. Og som tilføjelse fra den første video, har jeg valgt at tilføje 2 ting til videoen. Den ene, det er, at mig og min gæst begge to skriver 3 spillere ned, den anden ikke må bruge inden. Jeg var lidt i tvivl, skal man vise spillerne inden man bygger holdet eller efter? I dag der kørte vi inden, det kan være, man i fremtiden kører efter. Det er lidt, hvad der er sådan lidt smag for. Og det andet, vi har tilføjet, det er altså et budget, fordi at i første video, der havde jeg et kæmpe budget i forhold til Mads. Så i dag, der har vi sat et budget på 300.000 coins. Ellers så er reglerne sådan set nogenlunde det samme. Igen, det er nyt. Der er helt sikkert plads til forbedringer. Og jeg er sådan set åben, hvis I har idéer. Så fyr dem endelig i kommentarfeltet. I kan også fyre gæster i kommentarfeltet. Og apropos gæst, lad mig præsentere dagens gæst. Det er ingen andre end Lasse Bækkelund. Vi har også lavet en video over på hans kanal, så tjek den ud. Der er link i beskrivelsen, hvis ikke til videoen, så i hvert fald til hans kanal. Og spilleren, vi skulle bygge rundt om i dag, det er ingen andre end Neymar. Og hvis I kan lide de her squad builder duel videoer, så smid et like. Subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Okay, Bække, er du ready? Det tror jeg. Godt. Så får vi får lavet det første spin, og den går ud til dig, den her. Okay. Så den det er den du må simpelthen ikke have. Okay. Jeg skulle lige, hvis der havde stået skiller, og jeg var blevet ked. Jamen det var virkelig det, jeg håbede på. Jeg håbede, at vi kunne ramme skiller til dig. Nå. 80 plus pace center back. Så må vi se, hvad I... altså jeg skal heller ikke lande på skillers. Jeg vil gerne have lidt pace i angrebet. Weak foot eller hvad? Nej. Er det bakken? Er det weak foot? Nej. Så jeg skal have gamle mænd i forsvaret. Nej, det her, det er mig jo. Nå, det er dig. Okay. Ja, vi skifter. Okay, Neymar kommer til at cook. Ja, bevares. Jeg skal se, om jeg kan finde nogle 84 pace på bakken. Nå, okay, så kører vi dig. Der skal bare lande på skillers. Fordi så er jeg... Jo, der er langt op til skillers. La Liga. La Liga? Okay. Det kan jeg måske leve med. Ja, må ikke. Det er bare dansker. Jeg har ikke behov for nogen dansker. Ej, 5 star skiller. Var det gave? Var det sindssygt. Det er jo rigged her på JK's kanal, at han kan den selv. Det må vi bare sige. The game's the game. Hvad kan jeg sige? Okay, så vil jeg gerne have kvinder. Du vil gerne have okay, du gider simpelthen ikke have kvinder på dit hold. Sygt. Det tror jeg ikke. Så langt er min hjerne ikke i... Nej. Det sker simpelthen ikke, jo. Jeg må ikke have noget pace på mit hold. Det bliver langsomt hold, men du må i det mindste have skillers. Så det kan du trods alt være tilfreds med. Den sidste. Please, ikke gør noget, der sådan går ud over min Neymar. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Ingen informs. Okay. Det er faktisk ja, ja, okay. Og jo, den lukker trods alt ned for en god del. Nu skal vi jo så nævne 3 spillere, den anden ikke må tage. Kan jeg starte med at nævne mine? Ja, hvis du har dine 3 spillere. Jeg er ret tavlig over for dig, fordi du må ikke have Declan Rice. Jeg må ikke have Declan Rice. Nej. Okay. Jeg tænker, det vil være en snydekode. Ja. Og så har jeg valgt at gå med, at du ikke må have Telles. Okay, hvad ved jeg, hvor han spiller han? Det ved jeg heller ikke, men han er brasilianer og spiller i Saudi-Arabien og under. Og under 5, ja, okay. Nå, okay. Og den sidste, jeg har valgt, jeg ved ikke engang, om du ved, hvem det er, men han hedder Coronado. Også brasiliansk spiller fra den saudi-arabiske liga. Okay, der har jeg synes, jeg har været mere tavlig. Har du været mere tavlig? Jeg synes, jeg har været langt mere tavlig. Jeg synes, at det er mega tavligt, at du ikke må spille med Telles. Jamen, okay. Jamen, okay. Jo, jeg synes også, mine også... Ja, okay, jo, det er det også. Det er det også i forhold til de krav, vi har. Jeg har valgt at sige, og jeg har det her skrevet fint ned, selvfølgelig. Jeg har Bono på mål. Ja. Så har jeg i tilfælde af du Evolution Grinderen, så har jeg Malcolm med det perfect link. Og så har jeg Talisca inform. Nej, hvor er det sygt. Var han i tankerne? Ja, jeg har en klub. Nå, okay, det vidste jeg faktisk ikke. Men du vidste, jeg havde Declan, så det går lige op. Så der kom lidt ekstra udfordring, og ja, nu skal vi så bare bygge os op. Jamen, så er vi sådan set ready. Og yes. Jeg tæller ned, og så er det på nu, så starter klokken. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Og så har vi 7 minutter. Okay. Jeg kan afsløre, at jeg skal have Alex Telles.
Jeg kan afsløre, jeg tager den bonus, som jeg har sat for, at du ikke må få. Jamen, jeg siger bare, at Telles han lavede 5 assist for mig i VL den weekend her, så... Jeg vil ikke engang vide, hvorfor du overhovedet har haft ham. Hvad? Det giver jo ikke nogen mening. By the way, husk, træner tæller med, så du må godt tage træner der. Okay. Nu er det jo lige med at tjekke Saudi Ligaen ud. Jeg skal da have ham der Coronado, skal jeg ikke det? Han er faktisk, der skiller jo. Ah, vent, måtte jeg? Nå nej, jeg måtte ikke have. Eller var det dig, der ikke måtte have den form? Nej, det er kraftigt mig, der ikke må have den form. Ej, kigge med Linkovic Savic ellers. Jeg har taget Kanté. Nå, ja, selvfølgelig. Du kører bare... Er det rundt? Nej, det er Bens klub. Ja, det er jo fordi, at jeg må ikke have... Jeg kan ikke engang huske, hvem der spiller i Neymars klub. Det er sådan Koulibaly, tror jeg. Ham gider ikke. Okay, fair. Jeg sker jo sjov nok også. Der snyder jeg så lige hurtigt. Men det var fordi, jeg skulle ind i min klub og finde den brasilianske træner. Det var da utroligt med dig. Okay, den indrømmer jeg. Det var, den var ikke god på CV'et. Men the game's the game, hvad kan man sige? Ja, jeg overlever. Okay, det er godt. Bare, du ved, man skal lige sikre sig den der Neymar fuldkamp. Hvad siger vi? Jeg skal jo også tænke langsomt baks lige pludselig. Ja, så kunne jeg lige pludselig godt have brugt til ellers, kan jeg da godt fornemme på det hele. Budget 300.000, hvad kan man? Og det værste er, låse spiller jo stadig i. Altså, jeg kan ikke lige fyre Rodrigo ind. Bare nej, han, nej, dog ikke. For noget. Det bliver en udfordring. Hvad med sådan en Evolution-spiller? Hvordan har vi det? Nej, ikke Evolution. Sådan en låst spiller, objektiv. Hvis jeg nu har grindet for f.eks. Damian. Må jeg godt bruge ham? Ja. Det koster i budgettet. Go for it. Okay. Jeg er slet ikke forberedt, når der er budget på. Nej, det er heller ikke. Jeg ved ikke, hvad ting koster, kan jeg godt mærke. Og jeg må ikke have hurtig baks. Okay, ved du hvad, vi sætter den lige på... Jeg sidder sgu også lige nu og kigger på sådan en Ossiman 600k, men Du kunne bare bruge hans normalt kort. Nej, det må jeg ikke. Det må du ikke simpelthen. Nej, fordi jeg må ikke have 85 plus. Gælder det også for... Er det også 85 pace? Eller må den ikke være over 85? Den må... 84 max. Fuck! Og hvad sagde tiden lige? Er det sætte pres ud for mig? For jeg har ikke rigtig nogen Jeg har 4 minutter tilbage. Okay. Vi går lidt i panik. Men jeg har nogle idéer. Tag et højt. Fortæl. Jamen, jeg prøver lidt at tænke... Real Madrid. De er sgu ikke så hurtige på de backs. Hvis man i hvert fald tager alle bag på den ene. Men igen, Rodrigo er der stadig lige råd til. Hvad koster han? Han er dyr. Men han er fandme også god. Han er rigtig god. Så er der fuld kæm på dem der i hvert fald. Så mangler jeg 4 spillere. Jeg har 80 sko. Ja, 75. Det må godt være, det lidt var det forkerte valg. Altså, jeg har lige nu et hold med fuld kemi, og der koster 299,5. Ej, det er... Hvad? Hvordan er det overhovedet muligt? Jeg sidder og struggler helt vildt, og jeg føler slet ikke, jeg er nærheden af fuld kamp. Jo, hvis jeg går på kompromis med nogle spillere, kan jeg gøre mig. Men jeg sidder også og tænker, nej, jeg har for... Ja, altså, det kan jeg jo ikke, det her. Nu er jeg håbløs, jo. Hvad så? Har du stadig, du snyder? Ja, det gjorde jeg. Jeg havde en CB med 86 base. Okay. Ej, det var alt. Declan Rice, han passer perfekt ind. Har jeg lyst til ham? Han var også 80 pace. Det var under 80, jamen. Okay, det er virkelig også et ringhold, jeg kan bygge. Skal det sikre mig, at jeg ikke sidder og snyder? Jeg har ikke pacen. Jeg er ikke dansker, jeg har ikke inform. Desværre. Hvorfor skulle du også lige sige, han er lidt den sidste spiller, jeg ikke kunne få ind på holdet? Hvem var det? Tell us. Nej, Declan Rice. Jamen, det var det. Jeg ved ikke, at du skulle have ham, jo. Nej, men det kan jeg forstå. Jeg bliver nødt til at sidde og skifte formationen nu. Der er krise. Det er der altså også lidt her. Okay, det her, det bliver jo... Det bliver vildt. Jeg tror, jeg er der nu. Det tror jeg sgu. Okay. Det er Jules, det her. Jeg har allerede glemt, hvad det var, jeg ikke måtte have. Det var La Liga. Ja, det har jeg ikke. Det er altså noget. Jeg skal langt ned i pris. Hvad er det, jeg har at gøre med? Halvandet minut. Og jeg har 50k. Det er vinderholdet, det her. Det er det altså. Hvad laver med ham derovre? Der er ikke noget bedre. Jeg sidder og tænker, jeg har den lige. Jeg har 297. Okay, jeg tror også, vi er der. Man twister den op og siger, at der er nogle spillere, man ikke må tage. Og så alligevel, så jeg går også ud for, at du får fuld kæmpe. Hvor lang tid er det tilbage? Et minut, ja. Men jeg var sådan, lige nu, der står jeg med Cuadrado på højre kanten. Og han var kun taget, fordi han er 5-star skiller, men han er jo pivringen. Ja, jeg vil sige, det er heller ikke, fordi vi holder vildt godt til prisen. Der er en, der har halvdelen. Jeg vil faktisk sige, jeg har sådan den ene side af forsvaret, der tænker man, wow, det er sygt. Og den anden side, der tænker man, okay, er du sådan... Er du okay? Sejr i VL-spiller eller sådan noget. Ja. Men jeg tror, jeg er i mål. Et halvt minut før tid. 287.000 herfra. Ja. Fuld kemi på alle. Ja, tak. Ja, det var klart. Så ender vi den der akavede situation igen, hvor begge to er fuld kemi. Nå ja, ja. Men altså, det er vel også...
stadig mening, drømmen. Drømmen er fuld kæmpe, men altså, okay, jeg vil sige, det har også været sværere end sidste gang. Og jeg må ikke tage inform. Det tør jeg. Nej, så rører jeg over, hvis jeg... Ah, GG. Du må heller ikke have inform. Nej, nej, men det var også med, at jeg røg over i pris. Nå. Og så lå, der lå bare en inform, jeg godt kunne tænke mig. Men okay, jeg... Må du ikke have ham? Nej, det ved jeg godt. Det er det, der er nederen. Og det var tilfældigvis også til lige skal, men det er så, hvad det er. Jeg endte med det her, og budgettet, det var 300.000. Jeg har 297.000 går indsbrug. Det er så. Det er jeg meget godt tilfreds, men igen, jeg har fuld kæmpe, det tænker jeg også, du har. Ja, det har jeg. Og skal du høre noget andet? Jeg har jo, altså inklusiv Neymar, så har jeg 4 fejlstræsskiller. Jeg gik i panik, så jeg nåede ikke at få nogen ind. Så du har ikke nogen ud over Neymar? Nej, men det er fordi, jeg vil gerne have Beth Mead til den sidste, men det gik over budget i forhold til Saka. Hvem skulle du have? Beth Mead, hun er Arsenal kvinde med 5 skills, højre kant. Okay, ja. Kvindemand. Ja, men jeg har så mange Arsenal-spillere, så hun havde fået fuld kæmpe, tror jeg. Det nåede jeg ikke, og så kan jeg godt se, jeg nåede ikke at prioritere skills ret højt. Det var bare... Det, jeg gik lidt i panik, hvad andre om. Men vi fik begge to fuld kæmpe, så... Vi kører samme regel som sidste episode. Man får 2 gæt, for vi lægger Neymar ind nu. Så får man 2 gæt til at ramme den. Rammer man, så er der bronze keeper. Nej, du rammer ikke der. Jeg er tilfreds. Skal jeg starte? Ja, du får bare lov at starte. Og bare roligt, til næste episode, så køber vi 5 spins på det jul, og så tilføjer vi flere ting til det jul der. Der skal ikke være fuld kæmpe, medmindre alle bare maskiner til at bygge. Nå, det er simpelthen planen, der ikke skal være. Jeg synes, det er sjovere, hvis folk, altså de har deres stjerne, Neymar, Messi eller whatever, på fuld kæmpe, og så ligger der nogen rundt om, der lige har sådan en her, 2 der, så du ved, så man ligger på sådan måske 25 kæmpe, og den anden så har 23. Nå, JK, kan du så tage din Neymar der på venstre centerback, og så smide ham ud? Ja, der ligger han heldigvis ikke. Der vil, jeg vil ikke trække spændingen ud, at der... Nej, no. Så det var først gæt, så kan du tage din på venstre back. Der er han sgu heller ikke. Nå, okay. Der bliver du stille. Okay, nå. Men det værste er, mit første gæt, det var bare sådan for sjov, fordi jeg ved godt, hvor du har ham. Ja. Du har ham bare på venstre kanten. På venstre kanten, der var han startet. Ja. Hvorfor tror alle, jeg er så doven? Det var samme masse, han gjorde i første episode. Nej, han ligger ikke derude. Det er okay. Fedt. Nå, men din højre angriber, der kunne han godt ligge. Ja, det gør han. Det gør han ikke. Nå, det gør min, så det kunne godt være. Jamen, jeg har lagt min på venstre kant. Okay. Jeg tænkte, vi havde samme tankegang, men ja. Det havde vi så lige præcis. Vi havde præcis det modsatte. Nå, jamen er holdene jo så færdige. Nu skal de så bare lige købes. Skal jeg gennemgå mit hold først? Du får bare lov at starte, og du kan jo faktisk lige starte. Inden du nævner spillerne, sådan, er der tilfældigvis Bono, Malcolm, Talisca på? Ja, alle tre. Super. Har du noget 85 plus på bakken, dansker og inform? Det er jo dig, der ikke må det. Nej, det er mig. Jeg tænker også, hvor vi fik det samme. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav dig. Jeg har 80 plus centerforsvar. Det har jeg ikke. Jeg har 79 og 78 pace. Okay. Så måtte jeg ikke have 85 i pace på min angriber, der har jeg 82 og 77. Okay. Og det sidste var La Liga, og det har jeg ikke nogen af. Okay. Jeg tror faktisk, jeg har overfuldt reglerne. Det er godt, at jeg ikke fik de regler, fordi jeg har brugt dem alle sammen. Ja, jamen altså, jeg har da også brugt dine. Ja. I hvert fald på den ene bak, ja. Okay, jamen jeg har 85 plus pace baks, det har jeg ikke. Tværtimod, 71 og... Nej, 81 og 79. Og så har jeg ingen dansker og heller ikke nogen informs, så det er lidt et basic hold. Lidt imponerende, min venstre bak, han har mindre pace end dine to bak. Okay, jeg er spændt. Ved du hvad, lad os bare hoppe ind, vi kan se hinandens hold derinde. Vi ved, der er ikke brugt nogen regler. Bono på mål, selvfølgelig. Okay. Det er jo et psykohold. Vaske så Alaba. Du har en god midtbane. Jeg tænker, at Bellingham, han var lige halvdelen af budgettet, men han connectede det bare. Det er lige noget engelsk ind, altså noget La Liga til Rüdiger, hvor jeg tænkte, okay, det giver mening. Men jeg kan godt se, du har nogle skillers. Du har Ronaldo. Ja, okay, han var godt nok en traktor der til at starte med. Ja. Det er værre en Berbatov. Det er Lorenzo, Kanté, der er lidt special kort. Ja, det var det, jeg tænkte. Jeg synes, det er altid godt. Selvfølgelig. Du havde bare, det var bare guldhold. Ja, det ser det lidt kedeligt ud, men hvad kan jeg gøre? Det er derfor, jeg forkæler mig selv med Saka og Ristius og sådan noget. Ja, jeg havde også tænkt mig at sige nogle flere Arsenal-spillere, men Declan Rice, det er nok ham, du har mest lyst til lige at feature. Ja, den havde gjort lidt ondt, for jeg havde nok tænkt mig at smide ham ind, faktisk. Der er altså motorvej nu. Jamen, jeg har ikke instrukser på det her hold, så det er lidt GG, jeg har ikke. Nej, det har jeg også glemt, faktisk. Ronaldo? Det gør du ikke. Sygt! Du kører reelle dage på ham, kan jeg se, nummer 9. Skulle prøves. Men jeg har faktisk ikke ændret noget. Og så bare afsted, du. Kanté. Jeg tror virkelig ikke, der var offside. Nej, det tror jeg nemlig heller ikke, der var. Så det var lidt ærgerligt, Kanté, han lige skulle tryhard. Oj, Ronaldo. Ja, jeg kunne bare lige, han skulle tage til at prøve det samme. Jeg fornemmer jo, og det er ikke for at være hård eller noget. Din svage side, det er venstre. Jeg ved ikke, hvad jeg laver herovre. over ved Di Lorenzo. Ja, den er ikke god. Vi skal over til... Også Telles. Jeg prøvede altså at lave ydersid der, men det skulle ikke ske. Og lad være med at sige det der om Telles. Nu er du bare ligesom alle mine seere. Det er suspekt. Ja, okay. Prøv at se, hvem der kommer i løb her.
Okay. Nu skal vi bare se. Der er altså assist, hvis jeg scorer nu. Der er offside. Oh, please! Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Og så Cuadrado, hvad laver jeg? Hvorfor scorer jeg ikke bare? Ja, det kan man jo spørge sig selv om. Oj! Nej. Nej. Så flyver vi. Det kan være et større swing. Det kan ikke være et større swing. Milinkovic-Savic. Bum! Var det smukt? Det er simpelthen ikke rigtigt. Og var det fortjent? Nej. Hvad? Hvad så tilbage til at lave jubelscener på mig. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Nej, jeg havde lige glemt. Okay, det er ikke, du er ikke rattet længere. Jeg kommer an på, om du laver flere jubelscener på mig. Okay. Hvorfor har jeg ikke taget Neymar op på toppen? Det har jeg faktisk heller ikke. Jeg har ikke ændret noget som helst. Så. Nej. Nu bliver jeg spist. Hvordan spreder det benene lidt, altså? Hvad laver jeg også med Di Marco? Hvorfor lavede den ikke? Jeg kan. Det gik lige så godt til at starte med. Big Jude herop. Det er Lorenzo. Godt. Kaptajnen. Jeg tror, det var Teles, der var kaptajnen. Nå, så kom med højre. Nej, det tænker jeg nok. Okay, det her, det bliver ikke godt. Bum! Rydiger. Jeg prøver jo, tror jeg. Bare. Ja. Du kan ikke bare sige jeg er stadig sur efter i forgårs. Det var kritisk. Ja, til folk, der ikke kender historien, så fik jeg jo rødt kort sidst vi optog. Ja, hvis jeg ender ikke har set videoen, så er det fordi, det ser filen sådan her ud. Rosa er røde, viola er blå. Nu har vi lavet hold, og nu vil jeg slå JK. Jeg ved ikke, hvem jeg skal styre, jeg går i panik. Ja, jeg ser. Ej. Have it, og vi tager det. Okay, nu skyder du. Nu skyder du bare for at skyde jo. Jeg har prøvet tegnet, men det er, hvad det er. Vinde statistikkerne. Bum, er klar? Forreste 12, han er der. Det var Telles. Det er flot. Ind på kroppen. Ej, rødt kort. Jeg skal give dig rødt kort, skal jeg. Okay. Der er offside. Det var mind games, det der. Altså, jeg sad egentlig bare og ventede, sådan på, at der blev dømt offside. Nej, jeg sad og ventede på, at du ventede på, at rykket. Så ved du, den der kommer. Det var dog utroligt, han er helt fri. Nej. Ej, okay. Okay. Det bremser altså et godt angreb, at du lige skulle lave. Nej, jeg har kærlighedet fuldstændig. Så er den der. Straf. Der er straf. Der er kæmpe. Smid ham ud. Tackling. Det var ikke ham. Det ved jeg heller ikke, det var. Hvad? Ja. Jeg har friløber. Jeg smider altså Neymar på toppen. Det er kæde at sige. Det er godt, du siger det. Så gør jeg det også. Jeg er Vinicius og Ronaldinho på bænken. Man kan godt sætte dem ind. Ja. Okay, det sindssygt. Det er helt fair. Nej, der skal presses. Jeg skal da foran. Så du bare pres på, ærligt. For videoens skyld. Ja. For ærens skyld. Ingen ære. Jeg har ikke nogen ære. Fair nok. Og så er det bare afsted. Og så er det helt ud. Bukayo. Nu begynder du at lave ære i det lige om lidt. Nej, selv fik. Det er sygt at calle det, for så begynder jeg bare ikke at gøre det. Altså, jeg bliver jo psyket fuldstændig der. Der! Hvor er det sygt. Oj. Så er vi afsted. Ej, og det er altså bare de to gamle mænd. Tilbage. Det er bare de to gamle mænd, det her. Nej, så kaster! Han gør det. Hvorfor kaster han sig ikke? Hvor er det sygt. Så er man toxic. Nej. Det var bare sådan til hatersne derude. Mig eller hvad? Ja, og alle de andre, der hader Telles. Jamen, bevares. De drager til the toxic community. Der er bare en skjult United-fan i dig, det må man bare sige. Han har spillet i United været 20 kampe eller sådan. Men hvilke 20 kampe? Jeg er Porto-fan. Okay. Ej, ikke det der. Han ser den! Nej! Ej, den pisser du væk jo. Ja, det er fint. Jeg kommer til at fortryde det her. Men vi gør det. Ja, så skal du flække ham! Jeg kan ikke finde ud af det, JK. Hvordan chipper man? Du scorede på det i første halvleg. Hvad laver jeg? Jamen, så du så mit løb i anden halvleg? Ja. Det var da lige så ringe som det der. Ja. Men du er så 1 for 2, jeg er bare 0 for 100. Ja, fordi jeg har ikke skruet på chip i år, tror jeg. Det kan godt være, du skal tage at stoppe med det. Så er det dig nemmere. Nej, hallo? Hey. Jeg rykker jo langt. Nej, spiller! Dybhaler! Hvor er det vildt! Hvorfor rykker han ikke langt der? Han står bare stille. Det er altså overblikket. Jeg siger bare, det er Telles, der råber derovre fra. Hey, Dybhaler er fri! Ja, okay. Hvorfor kan jeg ikke komme igennem? Jeg burde bare flægte dig. Det kan jeg heller ikke finde ud af. Okay. Ej. Så er det altså bare afsted, gutters. Du siger bare. Der. Nej, Telles, det må du ikke mistage. Afsted. Nej. Og så er det bare flyv og ikke gå for sejt. Ja, du må også godt løbe bare lidt. Ej. Vi er der. Det sker ikke. Nu skal der snart laves en glidende. Og første gang!
Nå! Så ved du, hvordan det føles. Så... Jeg har endda en god målmand. Jeg har endda en god målmand. Jeg har sgu også en god målmand. Nej, du har Bono. Han spiller i Saudi-Arabien. Ja, ja, ja. Det er fint nok. Saudi-Arabien. Italien. Det gør du ikke. Så nu. Så er det nu. Jeg kan ikke mere. Ej. Kunne lige bare lide, fy for satan, var du klam. Nej, du skal bare ikke snakke. R1-dribling og kick-off glitch er det samme. Det er det bare overhovedet ikke. Jo, R1-dribling er det værre. Nej, det er én knap. Du skulle trykke på mange knapper der. Tilbage, gutters. Tilbage. Oj, der. Står der meget den kinesiske mur, mand. Jeg har ikke sat instrukser, okay? Afsted! Nej! Oh. Hvad med det? Det kan til 68 i pace. Du har mistet ben. Han har mistet benene. Hvad? Tak, ja tak. Tælles. Prøv den! Er der straffe? Jeg tror, der er straffe. Nej. Oh. Var det Tælles, eller hvad? Nej, det var den anden. Jeg ved ikke, hvem. Okay. Lidt langt tælle. Altså, hvis du chipper mig her ikke, så er du fucking nede, men det gør du ikke. Skyder ned højre. BOOM! Han har betalt. Jeg gætter forkert hver gang. Du skal bare ind i hovedet. Du jubler kun, når du får en. Det er toxic. Du har ikke ballsene til at juble. Kom nu. Boom. Nå, hvad er der ikke for sagt? Ja, det ved jeg sgu ikke. Nu skal jeg da. Ja, så flækker du mig også. Prøv lige at slappe lidt af. Altså. Det er 2-2. Det er 2 mod. Jeg har bare de to langsomste mænd i verden. Jude. Føler mig som Everton-fan. Nej. Nej, så laver han den redning der. Grebet ud. Jeg stole på hele tiden der. Nu er ellers grønt timet. Det ved jeg ikke, man kunne se på din skærm. Ja. Så løber han tilbage. Åh nej. Bang! Hvad? Jeg må ikke have det. Kom nu, Neymar! Han klotcher! Jeg vil sige, Tilles, jeg forstår din chat. Hvad? Han har været stænkt. Han har ikke gjort noget. Nej, det er faktisk det, der er problemet. Åh, jeg glemte det. Nej. Nej, så bliver det sådan noget skrald. Nej! Nej, hvad laver han? Ja, kom nu. 2,5 minutter. Du, hvorfor er du sådan en rat? Altså, hvad mener du? Der er ikke nogen ære tilbage. Bum. Jamen, så skyd. Okay. Ej. Hvor er mit holdpres også? Jeg har holdpres. Der, og der er ikke offside. Og så 1-1-2. Det kommer ikke, okay. Ja. Det gør du jo ikke. Hvor er der? Jamen altså, og jeg har jo ikke noget energi. Okay. Jeg tror endda, jeg kom til at spille med det der... Hvad hedder det der dræner energi? Konstant pres? Nej, det der sideforskyd. Nå, for sagde den. Nå, overload der. Ja, jeg ved ikke, om jeg har spillet med det i lang tid, men jeg har lige sat det lige frem i 10 minutter igen. Jeg troede bare, du mente i virkeligheden, så tænkte jeg at tage en kop kaffe eller sådan noget. Men, Vi kan se på statistikkerne, at det er en fuldstændig vanvittig resultat i forhold til kampens forløb. Altså, det synes jeg udenbart ikke. Det... Men JK, hvad er der med dig og den boldbesiddelse? Spørger jeg bare om. Det er jo bare fordi, at jeg har højere afløbningspræcision. Du ligger på 84, jeg er på 91. Ja, du er en possession brand. Nej, men det er fordi, du giver bare bolden væk. Det er jo ikke min skyld. Jo. Giver den til mig. Hvad skal jeg gøre? Det er en gave. Så tager man imod den. 5 redninger også. Straffespark. Altså, du har bare dommeren og målmændene på din side. Hvad kan jeg sige? Det er bare fortjent. Nå. Jamen, kampen, den skuffede ikke. Der var ikke fortjent. Det var ikke fortjent. Men kig lige på skærmen her, chat. Kig lige på min skærm. Niller, kig på min skærm. Det er simpelthen en katastrofe. At de to andre videoer, de ikke kommer ud, og så vinder du den her, der rent faktisk kommer ud. Det er jo simpelthen en katastrofe. Der er jo revanchetid på din. Og der står JK styrker, vi siger det lige igen. Afleveringer langs jorden og besiddelse. Altså, hvad er det for noget? Ja, igen. Så står blokeret skud ved mig, det er jo heller ikke så fedt. Okay, ja. Nå, men med andre ord, tak for kampen. Ja, selv tak. Ja. Så jeg fejrer det med en 50-sko. Vi tager 175 på din. Du er en rat. Hvad? Ja, og så pakker jeg lige igen. Jeg sætter den op for dig, så hvis jeg pakker, hvem skal vi sige? Prøv at nævne en spiller, der har høj værdi. Salah. Okay, så hvis jeg pakker Salah, så giver der 12.400 points. Okay, sygt. Ja, skal vi se. Eller 4.000 kroner. Det kan vi også sige. Mest fordi jeg fik, Martes, så det var ikke så godt. I en 50-kuppakke? Ja. Han er 86, er det trods alt walkout? Men, ja. Tror faktisk ikke om walkout, tror han 85. Nå, vi tager en walkout. Thiago, Götze. Ja, okay, der er ikke det store. Ja, ved du hvad, jeg tager en walkout. Det er sjældent, jeg får dem. Nu er det revanchetid, nu hopper vi over på din kanal. Så har vi nogle 175 kopæk, der skal åbnes med det. Det var også på den her video. Igen, arbejder stadig lidt på twist and turns, så bliver lidt mere udfordrende. Så gør vi ser 5 ting næste gang.
Men altså begge, igen, hvis du er fresh i fremtiden, så må du gerne få revanche. Det ved du, ja. Og altså, jeg bryder mig ikke om at tabe. Også selvom jeg kun laver content nu, så bryder jeg mig stadig ikke om at tabe. Nej. Jeg er rigtig sur lige nu. Ja, det kan jeg mærke, at frustrationen kommer ud. Så hvis I vil gøre mig meget glad, så subscribe til begge. Der er link i beskrivelsen, så subscribe til mig. Like for mere squat, billeder, duel. Og ses vel bare igen næste gang. Hej, hej. Jeg fik ikke sagt det med 2.500. Okay, men så sig det. Hvad vil du sige? 2.500 hvad? 2.500 likes, så gør vi det altså igen, chat. Kom nu. Kom nu. Nice.